Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. This is right. Laver du det? Jeg prøver at få den lidt længere ned. Du da trykke den lidt her. Så på den der. Så på den der, så. Du skal have snoren. Så nu går vi ind. Men du skal gøre sådan her. Du skal gøre sådan her. Stik så på hele tiden ned, så bliver det godt. Fanger I noget, Sasha og Sabrina? Ved du hvad, mor? Jeg har Sabrinas fiskestang. Har du det? Du har sgu da bide, Sasha. Ja, du har bide, ja, du har bide. Sasha, hun har bide. Sasha, hun har bide. Sasha, hun har bide. Det er godt, Sasha. Er det godt, det her? Er det Sasha? En lille torsk, er det ikke? En lille torsk. Det er det her. Sasha, er det godt? Det er godt, Sasha. Sasha. Hej Lisbeth. Hvor er Susanne? Hun sidder der. Hej Susanne. Hvad med Robert? Kom så, Ray. Så kan vi rigtig fange en stor torsk, hvis du falder i vandet. Ikke også? Det kan man sige det. Ja. Det kan man sige det. 2 minutter. Kom så, Sabrina. Sabrina fanger hendes første fisk nu. Skal vi se, om det er den største, ligesom sidste år? Eller er det kun bunden, hun fanger? Nu har den sgu af, tror jeg. Nej. Den er der. Må vi se, hvad det er for Sabrina? En lille torsk. Sabrina, må vi se din fisk? En lille torsk. Hvor er din fisk henne? Der var den. Det er Sabrinas første fisk. En lille torsk. Good. Yeah. It's the biggest one, huh? The biggest one, huh? 10 kilos. The champ. Fanger en sej. Det er fint, det der. Godt. Du har sej, Richard. Det er godt, her. Er vi lige ved at fiske? Og Angela også. Ja, jeg har opgået. Var det min, det der? Ja. Hvor er det jo om? Robert, nog bare det. Det er fyldt med kort. Vil du ikke fortælle, hvordan det gik? Ej, hvor er satan Robert, mand. For helvede. Tony, hvad laver du? Robert, han er bare vild. Hvad laver du derovre? Han er vild. Han er helt. Det er ikke det, vi kommer ned for. Jo. Det er mig. Jo. Så se, om jeg kan finde Tony. Der var han. Hej Tony. Fanger du noget?